Godmorgen, folkens. Velkommen til... min stemme, mand. Hvad fuck sker der med den? Nå, velkommen til endnu en dag med Foodie her. Det er lang tid siden. Vi har lavet en og prøvet at kigge på vejret. Det regner virkelig meget. Og jeg er fucking træt. Men klokken er 11 eller sådan noget. Jeg skal bare lige vågne op og holde kameraet stille og ordentligt. Men der er faktisk sket bare sådan, vi lavede den sidste, faktisk. Det nok mest store, som jeg ikke har fortalt, det er, at jeg faktisk har været på en... Jeg har været i sommerhus fra søndag til tirsdag aften. Og jeg købte på knær derned. Det var ret fedt. Det ligger nede ved... Jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Høve, tror jeg, det hedder. Det er lige før Sjællands Odde, til jer, der ved det. Det er der, hvor man tager færgen for eksempel over til Aarhus og sådan noget, tror jeg, det er. Men der er... Jeg tror, på knær var der 90 km, så det var ret nice. Jeg kørte sammen med en ven. Så det var meget nice lige at prøve det, så vi kørte, det tog bare 2,5-3 timer eller sådan noget, cirka. Så det var ret fedt, så var vi dernede, og der var bare chill. Jeg er selvfølgelig ikke opdaget, fordi der er selvfølgelig kommet video, jeg svarer på kommentarer osv. Fordi jeg bare har nået at optage lidt videoer, men det skal jeg muligvis også gøre i dag, optage lidt gameplay til jer derude. Jeg ved bare, hvad jeg skal være, det må jeg finde ud af. Jeg ved ikke, om jeg skal syge det, fordi at... Hvad er jo shit, så måske er der noget spænding eller noget nu. Jeg ved det faktisk ikke. Hvad sker der mere? Jeg har rundet 1500 subscribers. Det er fuldstændig sindssygt. Jeg synes næsten lige, jeg har rundet 1400, men nu er jeg rundet 1500. Og sige tak for støtten for det, og tak for støtten på min Tour de France video og min FIFA video. Bare sige tak for det. Tak fordi I tog godt imod dem, kan man sige. Og hvad fanden, der er ikke så meget mere lige nu. Nu skal jeg bare lige vågne, og så... Jeg er fandme ned og sidde på computeren. Og så har jeg lige min kamerataske her, der har vi noget gear der. Vi har noget GoPro og sådan noget, som jeg tænkte, jeg tog med op, men jeg fik slet ikke filmet noget, fordi jeg ikke så meget filmet, når andre er der og sådan noget der. Dem, der ikke forstår YouTube, så kan jeg ikke bare lige tage kamera op for mig og sige, så nu skal vi lave alt muligt sjovt. Nå, guys, nu sidder jeg bare her og chiller, og jeg er i gang med at se Dicte, den serie, som har kørt på TV2. Fantastisk serie. Jeg er snart færdig med den. To sæsoner, jeg har set den på min 8, synes jeg. og nu sidder jeg bare chiller, og jeg er også blevet klippet. Jeg ved ikke, om I kan se det. Måske kan I det. Jeg ved det faktisk ikke sådan lige. Det er i hvert fald siden, der lige er blevet cuttet lidt. Og så er det egentlig det. Jeg har bare lyst til at få cuttet mine sider lidt. og så skal jeg holde kameraet stille. Jeg ved ikke, hvor meget der sker i dag, fordi det er jo shit vejr udenfor, at det regner og blæser som en eller anden sindssyg. Så ja, det bliver nok bare herinde foran computeren, og så skal jeg nok snakke med Green Emil her lige om lidt. Og så, ja, så må jeg se, hvad der sker lidt senere. Det er vist noget med, der er sgu en fodboldkamp i aften. Brøndby og så det der, jeg kan ikke huske, hvad de hedder. Dem der Brøndby vandt 9-0 over. De skal lave returkampen i aften, så det skal nok blive sjovt. Men ja, det er bare chill og lækkert. Og altså omvær. Så hold kæft. Der er simpelthen lige en ting, jeg bliver simpelthen nødt til at dele med jer. Det er fordi, at jeg er begyndt at tage CSGO meget seriøst og sådan noget. Og ja, det jeg simpelthen har gjort, det er, at jeg simpelthen brugt lidt for mange penge på CSGO skins og så videre. Og så har jeg også, ja, jeg har købt en kniv nu. Det er en flip knife. Crimson Web går cirka for 90 euro, tror jeg, der er. Fantastisk, awesome, fed. Men jeg synes bare, jeg havde lyst til en kniv, og så... Så synes jeg, det var den fedeste, det var den, jeg lige synes, der var i bedste stand til pengene og sådan noget. Den er kun field testet, men jeg synes ikke, det er så slemt. Der er ikke så mange skrammer på. Det er kun lige få. Og hvis jeg så skulle betale for en millimeter, så koster det 140 euro. Det gad jeg sikkert, at jeg kan betale for den. Så jeg har bare taget en field testet, og den er fucking lækker. Jeg har også købt nogle andre skins, som jeg også lige kan fortælle jer om her. Vi har for eksempel skal lige se her, den der AK her, jeg ved ikke, hvordan man skal udtale det der Aquamarine Revenge, også lækker. Så har jeg købt en AWP Hyperbeast, Whoopty, fucking awesome også, og så har jeg, jeg har også en 4 år på den anden account, som jeg også har købt derovre på min Smurf, som man kan sige det sådan. Og det er en M4 Cyrex Factory New, ret nice også. Hvad har vi med købt? Vi har købt med Asimov. P90. Men den skal lige vente på, for den kan jeg faktisk trade, fordi jeg var så dum at købe den på den anden, fordi jeg alligevel havde 50 euro eller sted på den anden. Tror det var eller sådan noget. Den skal jeg lige herover, for der skal man først vente en uge, før man kan trade den og sådan noget. Det er fucking usynligt, hvis man skal det, men sådan det, så den får jeg lige om her om 6 dage, tror jeg, eller sådan noget, får jeg den. Så det bliver også ret nice, så der er købt en masse skins, en masse fede skins. Så det er nice. Jeg tror, jeg skal sidde og spille noget Go nu. Bare sidde og chill.
Og så er jeg fucking deranket. Det er fucking lort. Jeg kom ned i god nummer 2, fordi vi bare kom sammen med nogen, der var så et. Eller jeg kom sammen med nogen, så derfor deranket jeg. Jeg topfrankede stort set hver eneste kamp, jeg spillede. Men alligevel, så fordi de bare er dårlige, så skal det gå ud over mig. Men jeg har kun vundet 17 kampe, og nu er jeg god nummer 2. Så det er fint nok. Jeg skal i hvert fald spille en kamp nu, så lad os satse på, at vi vinder. Nå guys, jeg skal til at have noget frokost nu, og så skal jeg optage noget gameplay. Jeg har lyst til at optage lidt gameplay her. Jeg skal optage noget Tour de France, og så streamer jeg her i aften, fordi jeg skal ikke ud at cykle, for grund af vejret det shit, så jeg skal ikke ud at cykle. Så det vil sige, at jeg har mulighed for at streame. Så det er i hvert fald nice. I ser den så først i morgen, så det er lige meget med, at jeg siger det, men nu siger jeg det bare for at få noget indhold ind i den her, og prøv at se den der fucker der, den er altså bare awesome. Så skal jeg lige lave noget frokost nu. Jeg ved ikke, hvad jeg skal lave. Jeg tror, vi har noget franskbrød eller en eller anden art. Og så skal jeg lige sidde bare lige og chille i en halv time. Og så tror jeg, ved en halv tre tiden, så optager jeg. Og så ser jeg, hvor meget gameplay jeg gider optage. Og så tongue out, så der stream. Så det er very nice. Very, very awesome faktisk. Super. Prøv lige at overveje det der vejr der, mand. Det er altså ikke i orden der, ikke? For sagde. Tag det lorte vejr. Nå, men der er noget vist noget. Det er lækkert mad herovre. Jeg tror, det er noget fransk på og sådan noget. Det kunne man da godt lige spise lige nu. Et lille sådan hurtigt tip, jeg har. Til jer, der for eksempel spiser ost og sådan noget, altså sådan nogle skiveost og sådan noget, så kan jeg rigtig godt lide, for eksempel hvis du ikke har en toaster eller et eller andet den stil, så lige gør det, at man, når man tager sin ost her, vi har vores franskbrød her, eller råbrød, eller whatever, og så lige lave nogle skiver, for eksempel 2-3 skiver ost på et af de her brød her, og så lige ind i mikroen i 1 minut, 1,5 minut, og så bliver osten sådan smeltet. Og det synes jeg bare er virkelig lækkert. Til os, der ikke har en toastmaskine eller sådan noget, så bare lige ind i mikroen i et minuts tid eller et andet, og så er der sgu smeltet ost. Det er altså froderen der. Og hold kæft, et lort det vejr, det er udenfor. Jeg ved ikke, om I kan se det, men det er i hvert fald, det regner, og det sjasker som en eller anden sindssyg. Lige nu så sidder jeg sgu optager noget Tour de France her. Vi har Mikken, og vi har alt muligt spændende her. Mikken, og der så har vi også det er op til Mac eller PlayStation 4'en derop, det er capture der, og så har vi det i midten der, og så har vi OBS herovre, hvor op til facecam og sådan noget. Fordi af en eller anden årsag, når man optager det der Logitech software der, så gør den simpelthen det, at den åbenbart ikke, når man bruger Premiere, så lagger det simpelthen meget, fordi den ikke kan lide den fil der, så nu optager vi bare med OBS. Så jeg skal til at i gang med en tredje episode nu, jeg ved ikke, om jeg optager mere end det, men i hvert fald tredje episode, så det er ret nice, ret hyggeligt. Nå guys, så fik man sgu lige optaget lige 4 episoder, du, og nu skal jeg sidde og redigere dem, sådan stille og roligt. Kan lige se lidt af det her, en lille sneak peek, rigtig, rigtig nice, fedt at få optaget 4 episoder. Nu har vi lidt par lager også til nu, hvis nu jeg ikke lige overgår at optage en af de andre dage, så skal jeg bare optage en masse FIFA nu. Og så streamer jeg også i aften, det bliver fedt, det bliver nice, og det er stadig crap vejr udenfor. Men det, jeg skal bare sidde og redigere, og så skal jeg også redigere lidt af den her vlog, så jeg ikke skal gøre det sent i aften, når jeg gider. Muligvis, nu ser jeg på det. Men det er i hvert fald dejligt at få optaget et gameplay. Så er videoen simpelthen i gang med PDX-Pro, eller ikke en af dem. Jeg har siddet og redigeret alle 4. Det tager kun sådan 20 minutter eller sådan noget. Det er fucking dejligt i forhold til Sony Vegas, der bare tager sådan en video, kan tage en time at rendere, når den var sådan cirka 20 minutter. Det tager sådan 20 minutter eller sådan noget. Det er fucking dejligt. Det renderer meget hurtigt end Vegas. Jeg begynder at vende mig sådan noget til at bruge Premiere Pro, Adobe Premiere Pro CC2015'eren. Det er der lige spørg. Det er fucking dejligt program. Nu må lige lade dig kende, så er det fandme awesome. Men jeg skal se, lige om lidt skal jeg se resten af turen, de sidste par kilometer. Jeg sidder og følger sådan med på det der live-opdatering, så jeg lige finder ud af, hvad der sker. Fordi at, som regel så ser jeg ikke de første etaper, jeg synes de er kedelige. Jeg begynder først at se dem, når der begynder at ske noget, når de bjergene kommer og sådan noget lidt mere spændende. Så ser jeg sådan meget af det. Men så ser jeg bare de sidste 20 km eller sådan noget, så det er meget tjovt. Og så selvfølgelig stream klokken 8, så det, jeg tror også, jeg skal begynde så småt at redigere den her lidt også. Så der er redigeringsdag i dag også, så altså, der er bare redigeringer op til video og stream og sådan noget. Det er jo fantastisk, altså. Der er god fart på i dag. Nå guys, jeg tror, jeg vil smutte i seng nu. Klokken er lidt over 12, er jeg faktisk ret smadret, vi fik streamet. Lidt under 2 timer, det var sådan stille og roligt. Bare sådan chills.
stream. Jeg er fucking træt. Jeg skal lige redigere resten af den her færdig, og så enten så venter jeg i morgen ved at rendere den og eksporte den og uploade den og alt det der. Eller så, ja, så gør jeg det måske her lige med. Jeg ved ikke, om jeg lige kan holde til det, men jeg vil i hvert fald sige tak, fordi I så med på den her video her. Håber jeg nyder den. Smid en kommentar, hvad I synes om den. Smid et like. Gør et eller andet for helvede, mand. Og så tak for støtten. Altså, jeg synes næsten, I har rundet 1500. Nu har jeg 1512-13 stykker. Det går fuldstændig amok. Jeg ved ikke... Hvad fanden der sker? Altså det... Tak for det, mand. Tak, siger jeg. Tak. Altså, tak for det. Og vi ses i næste video. Hej, hej.